Nej, det kender jeg ikke noget til. Jeg synes ikke, at vi er ret trætte af at snakke om det her kajt lidt med gang. Vil du have, nej, hun laver også rød på, fordi hun føler, nej, det kan hun ikke snakke om, det kender jeg ikke noget til. Jeg er altså introvert, jeg er introvert, så jeg kan ikke bare sådan, jeg er for sensitiv til at snakke med dig og alle dine aggressioner. Jeg ved ikke nok om det der. Altså, nej, jeg er for feminin og for sensitiv til at høre på alt det der. Jamen, så lad ham dog være for pokker da. Nej, ved du, gider du godt lille vær? Nej, lad de stakkels mennesker være. Men så hold op dog. Kan du ikke se, at de trækker sig? Ved du, nej, stop, vi kan ikke høre på alt det der. De føler sig utrygge, gør de. Jamen, det er dit eget ansvar, så må du lige holde dig lidt for dig selv, ikke? Jeg er altså introvert, og jeg kan ikke tåle al din energi. Den er simpelthen for voldsom og for aggressiv. Den er simpelthen for pågående. Jeg kender ikke noget til det der, du snakker om, jeg bliver nødt til at låse større vinduer, og jeg bliver nødt til at have en gitter, jeg bliver nødt til at have en jerndør, jeg bliver nødt til at have en kæde, der skal noget security, fordi, det er jeg for følt, jeg er for fin til dig lige nu. Nej, det, jeg kan da ikke svare på, hvorfor de griner, og ham der, lad ham dog være, det stakkels menneske der, kan du ikke se mig, og hende der, det vil du, gider du godt lige, det har ikke noget med dig at gøre, vil du prøve at høre, vi kan ikke blive ved, altså, jeg er alt for fin. Nej, jeg er også. Ved du hvad, nej, det er ikke vores. Altså, jeg har lavet silkepapir, og du har lavet et eller andet sandpapir. Et eller andet slibemiddel, et eller andet skurpulver, et eller andet stålulsbørste. Det kan vi ikke. At du er en stålulsvamp med sæbe i, og jeg er en pudderkvast. Altså, jamen, sådan er der bare nogen, der er. Det kan vi ikke blive ved med. Jamen, så må du også, lad os se, hvis du skal dyre motion. Nej, det har ikke noget med dig at gøre, nej. Så må du lade være jo. Altså, vi kan. Nej, den der lærerspil der, nej, hold op, du skal ikke stå og drille sådan. Nej, det må gerne. Du skal sgu da have lov til at være her. Det kan vi ikke. Nu stopper du. Det er også det, jeg siger. Jeg er også nødt til, det kan vi ikke. Vil du så lade være? Altså, nu stopper du. Altså, det kan jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke tåle mere. Det kan vi ikke have mere. Vi kan ikke have det der. Vil du så lige være sød? Det her, det er simpelthen, det er for hårdt for os. Det er alt for voldsomt. Hvad siger du, har jeg gjort det? Jamen, og hvem er det? Det er sådan noget, du har med at gøre. Nej, det har du ikke, når du har været nødt til at tage det af dig. Eller siger du, han vil ikke snakke med dig, eller hvad det er for noget. Eller I vil ikke, nej, der er ikke nogen, der vil have noget med det at gøre. Nej, men altså, jamen, det er. Det kan vi ikke svare på, fordi det er vi for følsomme til. Når din mand har han det sådan der, jamen det er jeg alt for, startup. Jeg er et stykke papirsklip. Jeg er sådan noget silkepapirsklip fra Kina eller fra H.C. Andersen. Og jeg er så sart, det vil jeg ikke have noget med at gøre. Alt det der rå der, gider du godt? Nej, lad ham dog være. Kan du ikke se, at de bliver utrygge? Nej, han lider også angst, og det gør han det også. Og hende der, hun er altså en god pige. Hun er så sensitiv. Vi er også nødt til at passe på os selv. Farvel. Luk. Jamen, nej, de har fået bisse nok så derovre. De har også bisse nok så. Jamen, det er bare for, det har ikke noget med dig at gøre, men det er bare for en sikkerheds skyld. Nå, hvis du lige kommer forbi, jamen, bisse nok så. Det er bare lige nogen, vi har snakket om at anskaffe os. Nej, det behøver jeg ikke snakke med dig om. Nej. Nu stopper du. Jeg skal også have lov til lige at sidde her. Jeg skriver digte. Jeg sidder. Jamen, vi vil ikke. Nej, det. Så må du lige holde dig lidt for dig selv, ikke også? Okay, jamen, altså, du kan være ganske rolig, der er ikke nogen, der krænker dig. Så bliver sådan, altså, luk. Vi vil ikke have noget med dig at gøre, kan du så lade være. Tak. Jamen, vi har også overhovedet ikke meget. Det kan vi ikke gøre. Altså, det der stål, det der stødhegn der, jamen, det kan være, vi skal se. Jeg tror, vi er ved at lave noget sådan, der er flere strategier. Det er sådan en, det er koralrev, ja, det er herinde, derude, det er bare, pas på. Så må vi have nogle alarmer, når vedkommende er. Så må vi have et eller andet, måske 20 km væk. Så nogle advarselsblink. Jamen det er det, jeg mener. Så må vi sætte noget koordination i gang, når du er i nærheden. Fordi jeg passer på ham. Og hun er, jamen, det har hun ikke noget med at gøre. Hej med jer. Hold da op, altså.